Vi så jo nogle klip her før, hvor du, hvor du tørrede nogle spillere, og så sparkede den helt iskoldt ind. Skal vi ikke også prøve at se nogle af dem her, hvor du scorer nogle lidt umulige mål, og bare lige står det rigtige sted? Jo, det kan vi sagtens. Og hvor du er lidt klogere og har tænkt lidt længere frem. Det lyder fedt, jo. Jamen, det her mål, det er jo mod Esbjerg. Et klassisk hjørnespark, som bliver slået ind over, hvor jeg kan se, at duellen den bliver taget midt for mål. Ja. Og jeg kan se, at det er næsten umuligt for lige meget hvem, der går op og hætter til den her, at den bliver hættet i mål direkte. Okay. Så der tænker jeg, at den lander næsten stensikkert over på bagerste stolpe. Også her? Ja, her, der står det jo det rigtigt, og det er, altså man kan se, hvis vi får den igen, så tager løbet, og så snider du forsvarsspilleren ved at gå tilbage, og så kommer en god bold, og så sparer du den ind. Ja. Ja, det er meget sejt at se. Er det med vilje, at du lige sådan løber frem, og så stopper op? Ja, det er jo nogle løb, vi arbejder på til træning. Men her må vi også sige, der har vi jo en Quincy Antipas, som laver et utroligt forarbejde. Hvor det egentlig bare er mig, der skal lave et løb uden en bold. Og så skal jeg jo egentlig bare prikke den ind. Så det er jo et rigtig lækkert mål at få. Du får det til at lyde vildt nemt. Ja, men det er jo ikke nemt. Altså, men her, der nogle gange må man også rose sine holdkammerater for, at de laver noget utroligt godt. Og her, der er det bare mig, der står det rigtige sted på det rigtige tidspunkt. Her kommer en god bold. Og så ser vi kun hjernepas. Nok er en afslutning, men så har du så taget det der lidt irriterende løb, hvis der så ikke sker noget. Men man kan se, hvor nyttigt det så bliver, da han får ikke særlig godt træf på bolden. At det, hvor vigtigt det er, at du tager det der umulige løb. Ja, præcis. Det kunne jeg næsten ikke have sagt ved, Rasmus. Altså, det er en god analyse. Det er en fantastisk analyse. Igen har vi Quincy her, som prøver at afslutte på mål. Ja. Og det er jo ikke altid, de går ind, de her afslutninger. Dem har jeg selv tusind af en sæson. Der går de bare ikke ind. Der har jeg så taget en af de her løb med i feltet. Ikke fordi jeg håber på, at han ikke scorer, men i tilfælde af, at han ikke gør, og han afslutter mod det lange hjørne, så står du der. Så er jeg der. Og det gav bonus den her gang en sommerdag i Hobro mod Brøndby.